Hvad? Det er fint for det. Jamen, det er bare, jeg læner bare min arm på. Det er mere... Hov, nu er den det. Super. Hallo? Hallo? Ja. Jamen, Heila og jeg har fået en mærkelig vane med at gøre det her, når vi er fulde. Så nu tænkte vi, at vi skulle prøve at gøre det uden at være fulde. Og så må vi se, hvad der er bedst. Eller at jeg i hvert fald ikke er fuld. Jeg vil have en rapper, jeg vil have en rapper. Jeg vil have en rapper, jeg vil have en rapper. Jeg vil have en rapper, jeg vil have en rapper. Hun vil have en rapper, hun vil have en rapper. Du er ikke en million, ligner ikke en milliard. Men du er en milliard, når du på det mikrofon broke. Du har ikke en krone, tør med lommer i dit jeans. Du har ikke råd til en dyr tøs, du har ikke råd til billig jean. Så du sipper billig vin og sætter ind til din sidste snak i nikotin og lukker alle livet ind. Men på 4 BG'er for at finde en. Tøs med klasse inden klokken ringer ind til sidste time. Så hun er ikke af det, behøver ikke det af det. Landets dronning kommer med kvinde min og kvinde din. Ja, hun er virkelig fin på det hele guillotine. Det hører, når de ser hende grine. Yeah. Men jeg vil ikke have en rock'n'roller, der står og scroller gasoline i mål. Jeg vil ikke have en bodybuilder, hvis ikke det er der virker, at det med vægte på. Og jeg vil ikke have en jakkesæt med pengeklips og slips, jeg taler ikke på regnskabstips. Og jeg vil ikke have en pretty boy, der går i fucking tøj. Jeg vil bare have beats og sneaks. Når hun ser dig, siger hun nej, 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 nej. Når jeg ser dig, siger jeg nej, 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 nej. For jeg vil have en rapper, jeg vil have en rapper. Jeg vil have en rapper, jeg vil have en rapper. Jeg vil have en rapper, jeg vil have en rapper. Hun vil have en rapper, hun vil have en rapper. Du er ikke en stilikon, du ligner ikke en million. Du lyder som en milliard, når du på den mikrofon broke. Du har ikke en krone, tør med lommer i dit jeans. Du har ikke råd til en dyr tøs, du har ikke engang råd til en billig jean. Så du sipper billig vin og sætter ind til din sidste snak af nikotin og lukker nattelivet ind. Men på 4 BG'er for at finde en. Tøs med klasse inden klokken ringer.